McMahon is now revving up for his most anticipated, and some say, dangerous debut to date. A no-holds-barred battle, where the superstars trade in their muscle for muscle cars. Sidste skud på car combat-genren er måske også det mest uventede. World Wrestling Entertainment, ja, du hørte rigtigt, WWE, synes åbenbart ikke, at det er voldsomt nok at kaste folk ned fra stiger igennem træborde og igennem glasruder. Nu skal de stakkels spandexklædte wrestlere også køre rundt og skyde hinanden i småstykker med krydsermissiler og miniguns, og kun guderne ved hvorfor. Kodeordet her er Twisted Metal, folkens. Hver bil er mere pumpet end wrestlerne selv, og på samme måde som hunde minder om deres ejere, så matcher øserne her wrestlernes personlighed i ringen, i hvert fald hvad angår udseende. Undertaker har selvfølgelig sin kværn, kødbjerget Brock Lesnar styrer en tykhudet panservogn, og Steve Austin har en rigtig redneck fræser. Utrolig nok har hver af de 32 muskelbunder indtalt en række af deres mest patenterede sætninger, for selvfølgelig at klaske noget verbalt trash talk ned på de andre svage pisser i ringen, udover at rulle dem rundt med fysisk vold selvfølgelig. I live to destroy people like you. Whatever. Det havde dog været mere hensigtsmæssigt at gemme dialogen til et rigtigt wrestlingspil. Gentagelser bliver ofte irriterende, og det gælder også for kommentatoren Jim Ross, som lyder fuldstændig malplaceret, når han snakker om granater og missiler, frem for body slams og pile drivers, som han plejer. How'd you like that, jackass? You're going down. Udover wrestlernes genkendelige entrémusik er resten af soundtracket slet ikke værd at nævne. Så det vil jeg lade være med. Videre til gameplayet. Og hvad er der at sige om det, som ikke er blevet sagt 100 gange før? Tag et kig på disse billeder. Der er ikke nogen dybere mening med det. Du skal bare tøffe rundt og plukke de andre til frimærker. Dog er der hverken mangel på køretøjer, baner eller spilmodes, og man har endda prøvet at inkorporere nogle elementer fra wrestling-verdenen, som f.eks. King of the Ring, Royal Rumble og Hell in a Cell. Det gælder blandt andet på at overleve i længst tid i en survival match, eller snuppe kontrakten for næsen af alle andre i en Hell in a Cell match. Dog synes jeg godt, man kunne have været en smule mere kreativ med overførslen af disse wrestling-elementer. En Royal Rumble match kunne da godt gå ud på at skubbe de andre ud over et højhus f.eks. Grafikken er overhovedet ikke tæt på GameCube-standarden, som vi har set det i spil som Zelda og Metroid i den seneste tid. Cool. Det ligner nærmere et første generations PS2-spil, og banernes udformning er både kedelig og monoton. Whatever. WWE Crush Hour er uden tvivl et ægte B-spil, da prisen ligger på omkring 299 danske kroner. Og det er ikke helt dårligt, når man tænker på, at det faktisk godt kan være en smule underholdende. Lige meget hvor tåbelig grundideen er. Og tro mig, grundideen i Crush Hour er ualmindeligt tåbelig. Men hvorfor så i det mindste ikke gøre noget ud af den tåbelige idé? I stedet for at lave en dårligere version af Twisted Metal Black, burde man i stedet have malket wrestling-temaet. Ikke kun med karaktererne, men også med våbnene. Du finder bare de typiske kedelige miner, missiler og maskinpistoler. Og det er som om, at teamet bag spillet ikke rigtig har givet at være originale med wrestling-temaet. Nu hvor man stod med en særdeles underlig genreblanding, kunne man da lige så godt have udnyttet den. Hvorfor f.eks. ikke supplere med muligheden for at bodyslamme de andre biler mod en væg, eller give dem en vaskeægte piledriver ned mod cementen, eller andre destruktive manøvrer for at højne gameplayet. Af et spil, der stolt fremviser WWE-logoet, er der en sær mangel på rå vold og innovation. Hvis du er inkarneret wrestling-fan, gør du klogt i at vente på det næste SmackDown og købe det i stedet for. Eller i det mindste købe en wrestling-DVD. Hvis du er Car Combat-fan, så giv et par 100 kroner ekstra for Twisted Metal Black. Det er det værd. Oh, you're gonna be sorry. WWE fans, that's about all we have for you.